jeg skal derned og have noget tan og ned og slappe af ned med en pool og alt muligt. Det glæder mig til. Nej, det bliver pissegodt. Det er jo det fedeste i en opstart at se hen imod noget. Og vi er så privilegeret, at vi er en enhed som trup, at vi kan komme afsted på sådan en træningslejr. Det synes jeg er da fedt, at man kan stå sammen om at betale sådan en trup her for egen lomme af. Det er da fedt, at man vil gerne investere i sin egen fremtid og investere i et fællesskab for, at det her produkt, Thisted FC, det kan være det bedst muligt. Så jeg har kæmpe forventninger til, hvordan en træningslejr kan rykke os, både som hold, men også som individuelt. Fordi der, du egentlig får den hverdag, det er at være fuldtidsprofessionel fodboldspiller, som er en fantastisk gave, og jeg selv var så heldig ved en del af det, et sådan setup, og det skal folk bare nyde, fordi det er en fantastisk uge, vi går i vente der.